den här videon kan vi förvänta oss busar som är allt för att rymma och sådana saker man egentligen inte får göra. Det är fångat på polisens kamera. Danmark! Vi vill bara se skillnaden. I det första fallet måste videobilen samarbeta med en polismotorcykel för att stoppa en olaglig moped som gasar för hårt. Nu ska vi se en eftersættelse af en knallert, hvor det går over stok og sten. Vi er i Østerlindet på en landevej i Syd- og Sønderjyllands politikreds. Är det här galnare än Sverige? får Det är rigtig faktiskt mange frågan. anmeldelser fra borgerne, der bliver generet ulovlige knaller, der drøner forbi, larmer, kører for stærkt og i det hele taget ikke overholder færdselsreglerne. Okej, så en trimmad moppe. Vi kører ude på landevejen, og her ser vi pludselig to knallerter, der kommer drønende forbi. Ja, det är susande Mit indtryk er, verkligen. at det faktisk er dem, der er ude at kigge efter, formentlig en eller anden knallertaktion. Oj, oj. Mine to kollegaer har fokus på de to knallerter. De kører henholdsvis en civil videobil og en civil motorcykel. Vi kan De har se på rækkeplåt videobilens i hvert fald. kamera, at kollegaen på motorcyklen, jamen, han forsøger at få stoppet de her to knallerter. Det sker lige foran os, men de vil ikke tale med politiet. De stikker af i hver sin retning. Hur ska de här For komma mig er der undan, ingen tvivl tänker om, jag. når jeg ser de her to knallert køre, og den måde, de kører på, at de kører på en ulovlig knallerter. Så jeg kunne godt forestille mig, at de her drøne rundt den by, der er i nærheden og generede borgerne, og det er derfor, at man måske har fået den her henvendelse. Han drar rakt på det. Och det här är en Kollegaen bil på alltså. motorcyklen kører efter den ene Han drar knallert, rätt ut og på kollegaen græsset. i videobilen kører efter den Åker. anden knallert. Men den knallert, vi er efter i videobilen, jamen den kører lynhurtigt ud på en mark, fordi han nok tænker, der kommer politiet ikke ud, der kan jeg stikke af fra dem. Men min kollega i videobilen, han kører bare efter. Han er fuldstændig ligeglad med, om det er mark eller vej. Eller Sjuk kamera som gör att vi kan se det här. Aj, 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 aj. Han är säkert mindre år också att köra den här. Här är fan farligt. Det kan vara mycket gropar och grejer och sånt där också. Vi får väl se senare hur det kommer gå där, tror jag. I nästa fall kör en bilist extremt fort på Danmarks mest trafikerade motorväg. Hvis du kører over 200 km i timen, så må du gå hjem uden din bil. Det är bra med Danmark. Det är bra med Danmark. Ved Greve i Midt- og Vestjyllands politikreds. Helt ärligt. Allerede hvor vi kommer ind i klippet, der hører vi bare lydet af motor og dækstøj og hvad ved jeg. Der er allerede gang i noget rigtig hurtig kørsel her. Ja. Kolla, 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 kolla. Vi kan jo se, at vi lynhurtigt kommer Hey, op og de med kører bilen op og på få tag 200 på km i dem. timen. Ja. Og der er ingen tvivl om, at den her mørke bil, vi er efter, den kører lige så stærkt, om end ikke hurtigere. For jeg synes faktisk ikke, vi haler ind på den overhovedet. Nej, det är sant. Den her bilist kører ekstremt hurtigt, så han skal standses. För blir de vägskylt? Motorvejen er en af de mest trafikerede strækninger i Danmark. Det er faktisk også en af de strækninger, hvor der sker allerflest uheld. Nu er det så aften, så der er ikke så mange biler, som der er. Redan direkt nu tycker jag att det känns lite mer dramatiskt i snacket med de här poliserna. Eller så är det för att de inte förstår danska. I normale dagtimer. Något av dem är det. Men kører man så stærkt, og det går galt, så går det voldsomt galt med de her høje hastigheder. Når man skal køre videobil, så skal man igennem en køreuddannelse, og faktisk som videobilsoperatør, så får man den bedste køreuddannelse, vi overhovedet kan levere. Vi skal over til Karup. De skryter om det i Danmark också, som även i Sverige. Og der træner vi netop de her situationer i at følge efter en anden bil ved høj hastighed, og den man så følger efter på kurset. Och det är inte ofta jag frågar, men ni som kollar på videon just nu, kan inte ni snälla prenumerera på kanalen? Om du har sett den här videon eller någonting annat, så kan vi kanske försöka nå 100 000 prenumeranter tillsammans. Det är ett stort mål man ändå har det här året. Och det är inte omöjligt, tror jag. Vi är 15 000 ifrån. Så prenumerera jättegärna. Och följ mig också på Instagram om du kollar på tvn, så tar du upp telefonen. Eller följ med på Instagram, där lägger jag upp lite random saker om mig. Sådär. Har lov til at lave alle de numre, de overhovedet kan, for at ryste forfølgerne af jo. Så derfor har vi ligesom den her træning i det. Plus, vi kører rigtig mange kilometer hver dag. Der sker mange ting pludseligt foran os, så vi er vant til at reagere hurtigt i de her situationer. Føreren af den sorte bil kører ekstremt stærkt. Men han er faktisk ret god til at holde til højre. Han skifter vognbane, ligesom man faktisk skal. Hastigheden bare hjernedød høj. Han har ju inte sett polisen än, utan han åker nog bara så snabbt, tror Det er jag. klart, at han skal trække ind til siden, så vi kan få en snak med ham. Nu ska vi se om han sticker.
Bromsar En in. efterfølgende beregning af videomaterialet viste faktisk, at bilen havde kørt 214 km i timen, hvor det er tilladt at køre 110. Och han stannar! Altså 214 i en 110-zone, Eller? som i gennemsnitshastighed er ekstremt hurtigt. Altså det er et splitsekund, hvor der er nogen, der brækker ud, skifter vognbanen ind foran ham, så er der nogen, der dør. Eller drar han nu? Når vi har standset bilen, så er det vigtigt for os at identificere den, der har kørt bilen. Og så får vi jo et kørekort, og så er det også vigtigt at køre det an nu, den person, man står overfor. Altså, jeg har været ude for situationer, hvor man forsøger at give mig kørekortet for en anden, en bror eller fætter eller et eller andet, som ligner pågældende. Og hvis de så bare kører derfra bagefter, så har vi tabt sagen. Det er jo ikke en rigtig person. Så det er meget vigtigt at identificere føreren, når vi har standset bilen. Den forseelse, vi ser nu tager de bilen, sker hva? faktisk lige præcis 4 dage før, at vanvidspakken træder i kraft den 31. marts 2021. Selvom Nej. bilisten bliver taget 4 dage før vanvidspakken træder i kraft, så får han stadigvæk en Så betydning. han blir inte av med bilen. För att det är 4 dagar innan den lagen träder i kraft. Straf. Nej. Fordi inden vanvidspakken var det stadigvæk ulovligt og også særligt hensynsløst at køre med 214 km i timen i en zone, hvor man kun må køre 110. Ja. Da sagen kom for retten, var der flere sager, der ventede. Han havde samlet godt sammen, så derfor endte sagen med, at han fik en bøde på 5.500 kroner, en ubetinget frakendelse af kørekortet i 3,5 år, 20 dages fængsel, og bilen blev konfiskeret. Vi har jo altid haft en mulighed i færdselsloven for, at man kan konfiskere køretøjer, hvis man laver en kørsel, der er ekstremt farlig. Og selvom det her er 4 dage før vanvidspakken blev indført, så har dommerne mulighed for at tage den her paragraf i brug jo. Efter vanvidspakken, så er det bare blevet soleklart. Hvis du kører over 200, så ryger bilen. Wow! Mycket bra, det där borde vara i Sverige. Vad har vi nu då? Brug din telefon när du kör bil. Nej. I nästa fall slår videobilsföraren 2 flugor i en smäll. Nu skal vi se en bilist, der både kører for stærkt og er uopmærksom. Ja. Vi er på Gammel Aalborgvej i Viborg i Midt- og Vestjyllands politikreds. Okej. Når vi kommer ind i klippet, så holder min kollega et byområde og måler hastigheden med viseren. 84. Lige pludselig hører vi min kollega sige 84. Det betyder simpelthen, at han har ramt en, der har kørt 84 km i timen. Det är så påhittat språk det här. Det är virkelig stærkt. Ja, det är snabbt. Better get going. En grå Skoda stationcar, 84 km i timen. Vi kører efter bilen, vi skal have den stoppet. Fordi at køre 84 km i timen i en 50-zone, det er simpelthen for meget. Ja. Det er altså et sted, hvor vi må forvente, at der er andre mennesker. Der er nogen, der kan løbe ud foran dig. Du skal kunne nå at bremse. Det er 50 km i timen, der er max. Det skal man holde sig til. 85 meter efter nummer 31. Min kollega kører efter bilen, og den stopper så for rødt lys i et kryds. Og så sidder han selvfølgelig og observerer, hvad foregår der inde i bilen. Så kører han op på siden, og det tænker jeg for at få kontakt med føreren og bringe bilen til standsning. Och då ser han telefonen. Min kollega kører op på siden af bilen, dytter en gang, ruller vinduet ned. Så viser han lige politiskiltet, fordi nu er vi da sikre på, at vi har fået førerens opmærksomhed. Du må ikke bruge din telefon, når du kører bil. Nej. Og vi skal lige tale sammen. Jeg har målt det med laseren af det i 50-zonen. Okay. Så du skal lige køre over på den anden side og finde en plads at holde. Jeg bliver faktisk sur og irriteret, når jeg ser folk, der sidder og benytter håndholdt mobiltelefon, mens de kører. Det er altså en genstand, der fjerner opmærksomheden, og man udsætter bare andre folk på fare, hvis det er, man ikke er opmærksom. Når vedkommende så oveni kører alt for stærkt, altså 34 km i timen hurtigere end det tilladte, så det er en virkelig Rycker fordonet också kanske? Det är väl som de danska bil- och väglagen. Vi ser også tit ved færdselsuheld, at der ligger en mobiltelefon i bunden, der er åben, måske på de sociale medier, måske på sms eller messenger osv. Ja. Og det fortæller mig, at det på en eller anden måde har de brugt den her telefon, som måske har haft indflydelse på det uheld, de er involveret i. Det er ikke fordi, jeg skal sidde og sige, at jeg er heldig, men jeg benytter absolut ikke min mobiltelefon, mens jeg kører bil. Jeg har set resultatet af nogen, der har gjort det, og det var virkelig ikke et kønt syn. Jag är inget heller. Føreren af bilen bliver sigtet for at køre 84 km i timen, hvor det er tilladt at køre 50, samt sigtet for at benytte håndholdt mobiltelefon. Sagen ender med, at hun får en bøde på 5.000 kroner, en betinget frakendelse af kørekortet i 3 år og et klip. Oj, det är hårdare i Danmark alltså. Wow.
Ja, nu är vi tillbaks här. Okej, vad händer På nu? Södra Jylland vägrar 2 mopeder att stanna för polisen. Det här är sjukt. Den ena kör ut på ett fält och videobilen följer efter. Vi kan se, at føreren af knallerten, Åker han vender 50 sig den her om og moppen kigger på bara. videobilen under hans flugt. Åker han 50? Kanske är en 30 moppe. Och så åker den 50 sen den var trimmad. Det här är mindreåriga. Får de följa efter? Det var någonting... Ni har sagt att polisen får väl inte följa efter så här med mopeder och sånt där. Det var väl någon sån grej i Sverige i alla fall. Her. Og årsagen til, at han stikker af, det er jo nok enten fordi han ikke har kørekort til knallert, men det kan også være, at knallerten den er tunet. Det vil sige, at der sidder nogle ulovlige dele på knallerten, som øger effekten på køretøjet, hvilket ikke er tilladt. Det här är livsfarligt, kan komma i värsta gropen. Altså i dagens Danmark har vi 2 typer af knallerter. Knaller 30 og knaller 45. Og det er ikke et mærke, det er simpelthen den hastighed, de lovlige kan fremføres med, respektive 30 km i timen og 45 km i timen. Ja. Når man så har lidt mere forstand på det, lidt mere kriblen i fingrene, så kan man maligt få sådan en til at køre 60-70 km i timen uden den store indgriben. Det kører bare vest over fra volden der. Så prøv at se, om vi kan komme bagom. Jeg bliver heroppe på halvvejen observere. Vi kan høre på politiradioen, at mine kollegaer de taler sammen om, hvordan de skal få stoppet de her knallerter her. Han går ud på asfaltvejen her. Og krydser han den igen. Han går over retning af hovedvejen igen. Retning hovedvejen. Men vad han fortsätter Og det er köra där. selvfølgelig en udfordring at stoppe en knallert, når man kører i bil, fordi knallerten kan køre mange flere steder. Der er ingen tvivl om det terræn, de kører i. Der har knallertkørerne en rigtig god chance for at komme væk. Så min kollega er en lille smule udfordret her, og nu er det altså ude på marken, og det hele det hopper og danser, og der er altså risiko for, at han kører fast her. Han har bra försprång nu du. Se honom. På det her tidspunkt, hvor vi er ude at køre på den her mark, og han er efter ham, og, så tænker jeg vil tænke, at ham skal være så fattig. Jeg vil simpelthen ikke give op. Så må jeg køre fast, hvis det bliver nødvendigt. Vi skal have fat i ham der. Han skal ikke vinde den her kamp, fordi så ved han, det kan han gøre næste gang igen jo. Oj, ja. Vi er kommet væk fra marken, op på vejen igen. Nu er der altså fast grund under fødderne, og det tror jeg, at min kollega i videobilen er ret glad for, fordi nu har han jo en kæmpe fordel. Verkligen. Han er jo lynhurtig op ved knallerten igen, og vi kan jo se, at føreren af knallerten, han ligger sådan og kører fra side til side, og det er måske for at holde videobilen tilbage. Jag tänkte säga, för mopedföraren så är det nice och det är tätare område, men det är inte. Det er simpelthen, fordi han vil ikke have, at vi skal køre på siden af ham. Og måske lukke ham inde, så er han nødt til at stoppe. Så jeg tror, det er for, at ikke politibilen skal komme op på vi ham. Jeg er stadigvæk efter, om vi kører tilbage, hvor vi plejer at holde. Og selvom 60 går det nu i bil og på motorcykel, så har vi jo nogle regler, vi skal holde. Vi kører ikke ind i ham og vælter ham eller påkører ham eller et eller andet. Hvis vi skal påkøre et køretøj, så skal der være mistanke om en alvorlig forbrydelse. Og det er det ikke at køre på en ulovlig knald. Så det er en rimelig god finte. Jeg ligger og kører lidt åndssvagt, så haha, du kan ikke fange mig. De fortsätter, vi får inte se klart det där än. Hur fan ska det sluta egentligen? En vinterkväll blir videobilen omkörd av en fortkörande Volkswagen. Nu skal vi se en bilist, der tester tophastigheden på sin bil i ly af mørket. Testa Bil på Hillerød motorvejen ved Værløse i Nordsjællands politikreds. Det vill jag veta. Vad är det snabbaste ni har åkt med eran bil? Eller vad är det snabbaste ni har åkt på vanlig väg? Alltså, det finns säkert folk som åker på banor och grejer. Ni fattar. Vad är det snabbaste ni har åkt? Kollegaen lægger mærke til den her bil, og hvilken bil kører du? Bagfra og kører alt for stærkt. Så derfor så starter han en hastighedsmåling. Ja. Og de mäter med tid också. 110 väg, 130, det är okej. Og også hvor godt du står fast, altså hvor meget kan du bremse. Der er flere ting her, som gør det farligt, hvis man kører alt for stærkt. Nu trykker han på, det är 110 väg. Det er jo en ekstremt lang bremselængde i tørt føre, men den bliver endnu længere, når det er lidt nedbør, som der er her. Så der er stor risiko for, at man kører ind i en anden bilist, hvis den trækker ud foran. Ja. Hvis man kører galt under den her meget, meget høje hastighed, så er der stor risiko for, at man kommer til skade. Altså karosseriet vil fuldstændig bukket sammen. Man har selvfølgelig seler, man har airbag, man har ovenikøbet side af airbag, men den kraft, man bliver udsat for i den her kollision, kan gøre, at man alene af det får nogle indre skader, som kan være livstruende.
100 km för snabbt, 212. Den här personen har säkert inte upptäckt att polisen är bakom heller. Nu saktar det ner lite. Hastighedsmåling, og den viser, at han kører 180 km/t, hvor det er tilladt at køre 110. Og husk nu, det er en gennemsnittsmåling. Det har gået stærkere end det. Ja, det är genomsnittshastigheten. Okej. Men det har gått snabbare, precis. Kommer han också stanna? Vi får aktiveret videobilens udrykningssignal. Ja. Føreren kører heldigvis ind til siden, og nu kan vi få en alvorssnak med ham. Varför aldrig så här i Sverige för? De stannar när du kör för snabbt. Kollegaen får standset bilen, og så får han bilisten med over i videobilen, så man kan sidde og snakke sammen der. Og det kan simpelthen bare være, fordi det er koldt udenfor, men det er også det her, man gerne vil vise som optagelsen. Så kan de se, hvad der foregår, hvordan vi laver målingen. Han bliver sigtet for at køre 180 km/t, hvor man kører 110 km/t. I mange færdselssager, så vil det være sådan, at tiden fra, man begår forseelsen, og til man faktisk kommer i retten, den er meget, meget lang. Og så sker der tit det, at folk jo overtræder færdselsloven eller andre ting flere gange, inden de når til retten. Og det betyder altså, at der lige pludselig er mange forskellige sager, som man skal have samlet på én gang. Afgørelsen her bærer præg af, at føreren af bilen, han har altså nogle flere sager stående i banken, som ventede på ham. De blev taget med i afgørelsen her. Sagen endte med, at han fik en bøde på 23.500 kroner. 23.500 danska kronor också. Han fik en ubetinget frakendelse af kørekortet i 1 år og 6 måneder og 2 klip. Altså en bøde på over 20.000, det er jo ret voldsomt, jeg synes. Så det burde jo lige fortælle den anden, nu skal du lige tage dig sammen og overholde færdselsloven. Men vi vet ju inte heller vad han döms utav. Det är ju inte bara det där liksom. Och jag gillar tempot i det här också. Mycket bra. På en motorväg kör en Kia alldeles för fort på en särskilt utsatt plats. Nu skal vi se en hurtig og nærgående bilist. Vi er på Nordjyske Motorvej i Nordjyllands politikreds. En Kia overhaler min kollega, og han starter straks en hastighedsmåling. Så där är jag. Kia Ceed. Kiaen her, den har ganske meget fart på, som om man ikke lige har registreret, at der faktisk er en hastighedsgrænse. Det er 90 her, okay. Vi nærmer os Limfjordstunnelen, og der har man nedsat hastigheden til 90 km/t. Og det er jo simpelthen, fordi man ligesom lukker trafikken ind i en flaskehals, og dermed er der større risiko for, at der kan ske et uheld. Men Kiaen sætter ikke farten ned. Den fortsætter med alt for høj hastighed. Min kollega, han må sætte hastigheden op for at følge med Kiaen. Men han kommer op og kører 150 km/t, og jeg synes faktisk ikke, vi haler ind på den. Vi ser, at Kiaen kører med omkring 50% højere hastighed end det tilladte. Og det er klart, at hvis der er en anden trafikant, som måske på grund af lysforhold i tunnelen, eller hvad ved jeg, fejlvurderer, hvor stærkt han kommer og laver et vognbaneskift, jamen så risikerer vi at have en ulykke. Oj. Okej, tillbaks här då. Når vi kører efter, så gælder det at følge efter, indtil de giver op. Det er sådan set det, vi arbejder med. Eller de vælter, for det gør de jo nogle gange, fordi de tager nogle store risiko. Det første, der kendetegner en knallert 30 kører, det er jo det et ungt menneske. Og når man lige har fået sit knallertkørekort, eller endnu værre, slet ikke har fået noget som helst, og så til og med selvfølgelig piller lidt ved den, så den kører 60-70 km/t, så har vi en meget umoden fører, meget urutineret fører i hvert fald, ved en 60-70 km/t, og det er jo klart en meget, meget dårlig kombination at have på vejen. Fan, vad sjukt. Jeg tror, mine 2 kollegaer er en lille smule irriteret over, at han ikke vil stoppe. Det vil jeg selv være i hvert fald, fordi vi skal jo have en snak med ham. Vi er jo ikke ude på, at han skal komme alvorligt til skade, men det er der jo en risiko for at sker, når det er, han kører, som han gør. Vi skal have stoppet ham, så der ikke sker mere. Jeg tror simpelthen, at knallerten er bundulovlig, og det er derfor, han gerne vil stikke af for enhver pris. Der er jo desværre mange ting, der sker med unge knallertkører, fordi knallerten, det er ligesom, vi skal fra A til B, at vi skal ned til festen eller besøge Sonja, eller hvad pokker vi nu skal. Så det er jo ganske ofte, at du ser dem i ganske almindelige slaske røvtøj, som de det er jo okay, når der skal gå i 30 også, liksom. Og så videre, så de sidder fuldstændig ubeskyttet. Ja, og det er klart, med 70 km/t, og så undskyld med sprog, og så på røv og nøgler hen over asfalten, så kommer du til at se ualmindelig grim og meget blodig ud bagefter. Han fortsätter alltså.
Vi kan høre på radioen, at min kollega på den civile motorcykel vil frem for at hjælpe kollegaen i videobilen. Okay. Vi ser et samarbejde mellem videobilen og motorcyklisten. Verdens skog. Forskellige måder at stoppe den her knald. Lukke den lidt inde, eller ligesom måske presse den lidt ind i sted, hvor han er nødt til at bremse. Men føreren af knallerten, han vil ikke stoppe. Han fortsætter bare. Oj, han svinger vänster. Nu måste... Føreren af knallerten kører endnu en gang ud på en mark. Han kommer ju inte lyckas. Ofte har vi jo prøvet den her situation før, hvor knallerten er stukket af. Så tænker vi sådan lidt mere langsigtet. Ja, det er modtaget. Og med 5 melding mig, kilo 510. Står de odlingarna för någon stackars bonde? Ja, vi 5, jeg er mig selv, og de andre hjemser, vi hjemsætter for eftersætter på knaller, der her nede omkring Østerlinet. De kører ud over nogle marker og værk. Jeg ved ikke, om du har nogle hundevogn i nærheden eller noget. Han kalder op til vagtcentralen, at han gerne vil have noget assistance fra en hundevogn. Hundepatruljen vil være rigtig god i det øjeblik, de smider køretøjet og løber derfra. Fordi så kan hunden gå spor, og vi kan finde den. Fan, jag ville se det där. Okej. På Nordjylland gör videobilen en hastighetsmätning på en Kia som kör i närmare 150 km i timmen genom Limfjordstunneln. Vi kommer ud i tunnelrøret. Min kollega han stopper hastighedsmålingen. Man ligger fortfarande den hastigheten. Nu blir det 110. Fra at være ned på 90 og op til 110. Og vi stopper hastighedsmålingen her, fordi nu går vi over i et nyt vejforløb, over en ny hastighedsgrænse. Målingen viser sig at være 126 km i timen, hvor man kører 90, og det er jo simpelthen alt for høj hastighed. Det er det. Fortsätter, det är så han kör i vanliga fall, tror jag. Kolgråk. Kiaen nærmer sig et andet køretøj, som ligger i nøjagtig samme vognbane som Kiaen selv. Men Kiaen kan ikke rigtig komme forbi, så føreren af Kiaen kører tættere og tættere på, så han presser vedkommende til ligesom at trække ind til højre. Hatar när folk gör sådär på en. Når vi kan se, at han hele tiden aktiverer bremslysene, så vidner det bare om, at Kiaen kører for hurtigt og kører alt for tæt. Det er farligt at presse andre på den måde her, fordi du ved ikke, hvordan de reagerer. Det kan være, at de lige pludselig bremser også, fordi de føler, at den anden er for tæt på. Og man ligger så tæt på, som han gør her, så er der stor risiko for uheld jo. Det er cirka halvdelen af de danske bilister, som oplever, at andre trafikanter kommer til at ligge for tæt på dem, når de kører på motorvej eller landevej. 2 ud af 3 bilister svarer, at det er det, der irriterer dem mest, når de kører bil, at der er en, der ligger for tæt på. Hatar det. Hvis man oplever, at der kommer nogen bagfra med høj hastighed og kører tæt på en, jamen, så vil jeg anbefale, at man trækker ind til højre, så de kan komme forbi. Den forankørende bil, der blev presset af Kiaen, den trækker nu ind til højre, og føreren af Kiaen har nu faktisk en fuldstændig fri motorvej, i hvert fald i hans vognbane, så nu kan han træde på speederen, og det gør han også. Och han har ingen aning att polisen ligger bakom. Ja, det är över 30 km i timmen över hastigheten. Och det var ju mer tidigare också. Och polisbilen ligger inte så nära heller. Det är väldigt inzoomat kamera så. Jeg ved ikke, om det er fordi, han har lugtet lunden, og politiet er bag ved ham. Men lige pludselig kommer han i hvert fald ned og kører. Det tilladte. Nu passar det, va? Min kollega, han får nu muligheden for at stoppe Kiaen, og heldigvis så gør Kiaen, som vi gerne vil have, kører ind til siden, og vi kan få en snak med ham. Føreren af Kiaen blev sigtet for at køre 126 km i timen, hvor det var tilladt at køre 90, samt for tæt kørsel. Sagen endte med, at han fik en bøde på 4.000 kroner og 2 klip. Prickarna, snacka om prickar alltså. Nu! För fan! På södra Jylland letar videobilen och en polismotorcykel efter en olaglig moped som har flytt. Nu har de bett om hjälp från en hundpatrull. Årsagen til, at han gerne vil have en hundevogn, det tror jeg er, at hvis føreren af knallerten, han smider knallerten og stikker af, jamen så kan hunden finde ham igen. Fan, det undrar hur länge det var pågått alltså. Så langt væk. Så ingen hundpatrull, nej.
kan godt se. Ser han honom? Vart då? Kollegaen i videobilen fortsætter med at køre rundt i området, så pludselig så ser han knaller den igen. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme herned. Min kollega han slukker for videobilens udrykningssignaler. Lige nu der ligger han og kører rundt ude på Lars Tønskyds mark og leder efter føreren af knallerten. Han ved, han er nogenlunde i området, men ikke præcis hvor. Så de har tappat honom alltså? Han har klivit av moppen. Nej. Det ser du. Jeg satser lige her. Pludselig så dukker føreren af knallerten op nede for enden af marken. Min kollega han har fået øje på ham, så nu kører han ned mod ham. Nej, kommer han fastna? Okej, där. Nej, han drar. Okej. Han kører på en sti dernede, eller sådan. Han kører på en sti dernede, eller et eller andet hen over markerne, ikke også? Knægten på knallerten, han begynder at køre ind på marken igen. Han kører mod øst nu, mod øst. Nej, han ramlar. Ej. Men et eller andet gør, at han vælter. Det foregår med ganske lav hastighed, men han styrter altså på knallerten, og nu vælger han ikke at fortsætte. Okay. For mig ser det ud som om, han forsøger at komme væk, men han kan ikke få startet knallerten, og så giver han op. Man kan nærmest se det på skulderen. Okay, nu kommer de. Vad får han för straff för det här? Helt ärligt. Det er en lille lettelse, fordi nu har vi været i gang efter ham i et stykke tid og forsøgt at fange ham, og han har virkelig gjort alt, hvad han kan for at komme væk, men nu er han altså fanget. Når man overtræder færdselslovens regler på en knallert, så kan det også have konsekvenser for ens kørekort i forhold til bil. Og det for eksempel kan betyde, det er, at man kan få frakendt førerretten til også køre bil, men man kan også få udsat sin mulighed for at tage kørekort med en vis periode. Og det er faktisk lige præcis det, der sker i det her tilfælde. Længe då? Sagen endte med, at han fik en bøde på 1.250 kroner. Knallerten blev konfiskeret, for den var ikke lovlig. Så fik han frakendt retten til at føre knallert i 2 år, og muligheden for at tage kørekort til bil blev udskudt med 8 måneder. Bara? Nej, det skulle have været længe. Når man er i den alder, 15 år, det var jeg dengang, da jeg fik knallert, så var det farten, det var meget fascinerende, og jeg skal ærligt indrømme, at min knallert kørte måske heller ikke 30 km i timen dengang. Jeg har dog aldrig forsøgt at stikke af fra politiet, men jeg tror, at de er det sted i livet, og de synes, det er spændende og så videre. Det, som jeg i dag kan se nu, der er farligt, det er, hvis de kører på den måde et sted, hvor det kan blive farligt for andre, altså cykelstier, ud på veje, hvor der kører biler og så videre. Og det går jo selvfølgelig ikke. Vi har alt for mange ulykker med knallertkører. I nästa fall är en fortkörning nära att resultera i en krock. Nu skal vi se et eksempel på, at farlige vognbaneskift er ekstra dumme, når du kører lige ved siden af en videobil. Fan, det er bare uppe i norra Danmark. I Midt- og Vestjyllands politikreds. Kollegaen holder på en tilkørselsvej og har så sin laser i brug, det vil sige måler hastigheden på de biler, der passerer. 110 Laseren, True Speed, som vi bruger i dag, kan faktisk måle hastigheden på bilerne, og vi kan måle igennem bilruden, og den kan måle den både bagfra og forfra. På stykket her, der må man køre 110 km i timen. Han måler med sin laser og rammer en sort Passat, der kører 140 km i timen. Når man skal efter et køretøj, man er målt, så er man nødt til at have visuel kontakt. Registrere, når man kører forbi, hvad er det for en farve, hvad er det for et køretøj, hvilken model er det. 140, det er en sort, mørk Passat Silkecar 140. Det er jo skal de komme i kap, man skal identificere køretøjet senere. Trykker på. Min kollega han kører ind på motorvejen for at køre efter den sorte Passat. Blå, sort. Han bliver kort bremset op af en lille bil foran, og i det, den er trukket ind igen, jamen så fortsætter vi efter Passaten, og vi bliver nødt til at virkelig træde speederen i bund her, fordi den er kommet ret langt væk. Ja. Passaten kører rigtig hurtigt. På her da. Og min kollega han når faktisk op og kører op på 200 km i timen bare for at indhente den. Så den sorte Passat... Ja, han kommer i kappen, det ser ud sådan her. Fan, 210. Men da kollegaen kommer op til den her bil, han følger efter, så kan man sige, følger han lidt efter stille og roligt. Og jeg tænker det for at se, hvad laver han? Hvad er det for en person, der sidder inde i bilen? Ligesom vurderer,
Hvad skal vi gøre? Skal vi stoppe den med det samme, eller skal vi se, hvordan det udvikler sig? Fortfarande samma hastighet. 150, skal nu på kolla med föraren här. Bilen kører op på siden af Passaten for at kigge ind i den. Jeg tror, han gør det for ligesom at lige få kontakt med føreren, så de ligesom kan se hinanden, og føreren kan være opmærksom på, at det er politiet, han skal holde ind til siden. Men han reagerer ikke ligesom vi havde forventet. Pludselig, så drejer bilen ind foran ham. Nej. Sindssygt, mand. Vognbaneskift. Då kan hon... herregud. Alltså, vilka dumma danska förare, eller? I nästa fall måste videomotorcykeln ta upp jakten på en Ford som tar en stor risk. Her skal vi se et klip med en bilist, der laver en uforsvarlig overhældning. Vi er på Nibevej ved Farsø i Nordjyllands politikreds. Också norra. Min kollega er ude at lufte videomotorcyklen på landevejen. Der er tilladt at køre 80 km i timen. Der er flere biler her, så han har masser at holde øje med. Nej. Där har vi han, ja. Och det här är liksom, de här sticker inte från polisen, de kör bara så här. På Silkeborgs motorväg är videobilen nära att bli påkörd av en Passat som gör ett vårdslöst filbyte. Min kollega bliver meget overrasket over det her vognbaneskift, og det vil jeg også blive. Man vil ikke have forventet, at der er nogen, der drejer ud foran en på det her tidspunkt. Vi ligger jo på siden af ham, og så trækker han direkte over imod os. En hamrende farlig situation. Nej. Det her er et godt eksempel på, hvorfor det er godt at køre patrulje i en civil patruljebil, hvor bilisterne ikke kan se det politiet. Fordi så opfører det sig, som det vil gøre i en normal situation. Min erfaring er, at når man kører uniformeret i bil eller på motorcykel, så er det de færreste, der lige kører ud foran i patruljebiler og skifter vognbanen. Vi skal have stoppet nu. Min kollega i videobilen kører op på siden af Passaten. Han tænder for videobilens udrykningssignaler. Nu har han panik i Passaten. Nu trækker han ind til siden, og vi kan få en snak med ham. Undrar vad för typ av bilar i Danmark, alltså polisen? Jeg tror, min kollega han er en lille smule rystet over det her vognbaneskift, fordi som jeg ser det her, så er det altså ret tæt på. Der skal ingenting til, for at det går galt, og når det foregår med så høje hastigheder her, så kan det også blive rigtig, rigtig voldsomt. Sindssygt vognbaneskift. Så vi bliver også overrasket nogle gange over, når der sker nogle situationer. Jeg har da også været nogle gange op og stå på bremsen, fordi dem foran laver et eller andet, som jeg ikke havde forventet. Ja. Kollegaen vælger at trække bilen med op til en afkørsel, fordi det er mere sikkert at være der. Og nogle gange så giver det god mening, fordi afkørslen er tæt på. Andre gange så klarer vi det med det samme ude på stedet. Det er sådan lidt, hvorhenne vi er på vejen. Føreren af den sorte Passat, han sidder nok og tænker nu, nej, hvor var jeg dum, jeg lavede det der. Og så han tänker nog, fuck, det här var inte bra. Lige foran en det tänker han, tror jag. Ja, det må man sige. Du skal slet ikke lave sådan en vognbaneskift, men det var da rigtig dumt, det var lige foran os. Vi har dokumenteret det hele. Man vet ju 100% heldigvis er det tit sådan, når vi forklarer dem, hvad der er foregået, så ved de godt, at de har lavet noget forkert. Og så har vi jo fordelen med videobilen, vi faktisk sætter os ind i bilen, kan vi spole tilbage, og så kan de selv se det. Og her har jeg tit oplevet, der kommer sådan en, altså de bliver selv overrasket over, hvor farligt det er, når de sidder og kigger på det. Så fokuserer mest på filbytet, altså, inte hastigheten. Føreren af Passaten bliver sigtet for at køre 140 km i timen, hvor han kun må køre 110 km i timen, og han bliver sigtet for at lave vognbaneskift til fare eller ulempe. Men han laver et vognbaneskift til fare og ulempe, fordi han har ikke orienteret sig. Havde han gjort det, så har han jo set, at der er en bil nærmest på siden af ham, og det skal man gøre, inden man laver det her vognbaneskift. Heldigvis er det her tilfælde tale om en erfaren kollega, der kører videobilen. Det kunne lige så godt have været en almindelig bilist, der bare tænker, at jeg skal bare lige ud af og slet ikke holde øje med noget, så havde vi haft færdsuheld. Ja. Sagen endte med, at han fik en bøde på 3.500 kroner og et klip i kørekortet. Klipp i körkortet, jajamän. Danskarna. Ja. Har vi nu I då? nästa fall är videobilen ute och kör på dåligt väglag. Men det hindrar inte en skåpbil från att köra för nära. Nu ska vi se en bilist, der kører fuldstændig i blinde. Vi er på Frederikshavn. Vad är det med norra Danmark? Jag hade aldrig velat bo här uppe. Vad fan? Det er en våd januardag, og min kollega er ude at køre patrulje på motorvejen. Vi kan tydeligt se på klippet her, hvordan det både regner, men jeg tror faktisk også, der kommer en smule sne ned, så det er faktisk en ordentlig gang slud. Samtidig så er vi i januar måned. Man må forvente, at det er forholdsvis koldt. Der kan være glatte veje, så man skal virkelig være opmærksom på det våde føre her. Der ja, säkert en kniv. Bagfra der kommer der en rød varebil.
Min kollega han bliver ganske interesseret i den, fordi den kører hurtigere end det tilladt. Det ligger skitnæra, ja. Det er tydeligt, føreren han har travlt. Jeg ved ikke, hvad det er, han skal ud og nå, men han skal i hvert fald frem i verden. Når vi spørger varevognschauffører, jamen så er de lidt mere risikovillige og lidt mere, skal vi kalde det aggressive i trafikken, end den gennemsnitlige personbilsfører. Vi ved, at det for eksempel er omkring dobbelt så mange varevognschauffører, som meget ofte eller ofte kører for stærkt i forhold til personbilsfører. Min kollega i videobilen, han placerer sig således, at han faktisk kan se lidt skråt ind på varebilen, fordi han skal også kunne se, hvor tæt han kører på de forankørende. Jeg synes, varebilen kører fuldstændig uforsvarligt, kører alt for tæt på de andre. Hvis man kigger ned på selve vejstriberne, så kan man virkelig se, hvor tæt han er på. Der er ikke særlig meget afstand her. Hvis forankørende bremser, eller faktisk den, der kører foran ham igen bremser, jamen så vil jeg ved med, at ham i varebilen slet ikke kan nå at reagere. Så tror jeg på, at han ryger direkte op bag. Det känns som att alla där ligger väldigt nära varandra. Øst for nord, kilometer til Nordiske motorvej mod syd og vest. Når vi kører i sådan et fører her, så skal man virkelig tage sig i jagt. Vi ved, at friktionen den er lav. Vi står ikke særlig godt fast. Vi kan næsten heller ikke se noget, fordi der kommer en masse opsprøjt fra de andre køretøjer. Der skal man være ekstra opmærksom, og man skal holde ekstra meget afstand til de forankørende. Og det synes jeg absolut ikke sker her. Når vi kigger på dødsulykkerne, så ved vi, at ca. 16% eller omtrent hver 6. dræbte i trafikken faktisk døde i en ulykke, hvor der var en varebil involveret. 5% af de dræbte var nogen, der sad inde i varebilen. Jävlar. Og det tyder jo på, at der altså er en del, der dør i ulykker med varebiler, og det er altså ikke den, der sidder inde i varebilen, der går ud over. Satan, man trykker på, ja. Min kollega, han får heldigvis stoppet varebilen, inden det her det går galt, for det kunne det sagtens have gjort. Og så bliver føreren jo så selvfølgelig også sigtet for at overtræde færdselsloven. Sagen endte med, at føreren i en rød varebil, han fik en bøde på 2.000 kroner og et klip i kørekortet. Och den här galningen då. På en landsväg nära Farsö ligger videomotorcykeln bakom en Ford som gör en omkörning på en plats med dålig sikt. Och nu kommer en bil rakt emot den. Frontalkollisioner er årligt skyld i ca. 35 dødsulykker på de danske veje. Jeg kunne godt forestille mig, at min kollega tænkte, bare det nu igen er et uheld, det her. Og så forbereder man sig til at bremse. Okej, det är konstruktion här. Vi ser en person, som meget gerne vil overhale, som har travlt med at komme frem, på men som også ser ud til at tage nogle chancer. Og det vi har valgt, det er, at han så tager den her chance og forsøger at komme uden om en lastbil. Og det når han så ikke, så vi har en frontal påkørsel. Ja. Da han kommer op, skal vi sige midten for den lastbil, der er det faktisk slut. Altså han kan ikke bremse, han kan ikke trække til højre, han kan ikke trække til venstre, og han kan ikke nå at fuldføre sin overhaling. Den, der kommer imod, har ikke givet en chance for at undgå uheld heller, så vi har en frontal kollision. Og ja, det er en virkelighedsting, desværre. Den modkørende bil har vi en multibody inde i. Man kan se på multibodyen, at når kroppen bliver stoppet, enten det er sikkerhedssele, og eller det er airbag, og eller begge dele, så har vi bevægelsen frem, som bliver meget abrupt stoppet. Altså, der er en stor hastighedsforskel og accelerationsforskel på krop og på hovedet. Så det her er største mardrømmen, hvor man er frontalkrok. Også med airbag. Der sker så heldigvis ikke et uheld. Okay, det kunne det lige så godt have gjort. Og jeg vil da sige, det er ikke hans skyld, at det ikke sker. Der tænker jeg, at de modkørende har været nødt til at bremse, for han kunne afslutte sin overhaling. Det har været en farlig situation. Min kollega overhaler ikke her, hvor det er farligt, så derfor må han blive bag ved køretøjerne. Når den modkørende trafik er væk, så giver han gas. Att han kör nu, det där är livsfarligt. Det att han kör där. At man er på motorcykel i den her situation, fordi motorcyklen accelererer meget hurtigere end en bil kan gøre, og den fylder heller ikke så meget på vej. Okej, det är motorcykel i och för sig, det är okej. Men ändå. De biler, der eventuelt er der. Att han accelererar snabbare, ja. Bil, man skal have fat i. Det spelar ingen roll, det är ju vad han kör i kapp. Vi kommer op og kører op med 180 km i timen bare for at indhente Forden. Og det vidner også lidt om, at han faktisk har kørt stærkt i det, han fik frit skud. Vi får afsluttet hastighedsmålingen, og den viser, at han kører 114 km i timen, hvor han må køre 80 km i timen. Vi taler altså motorvejshastigheder på landevej. Oj, bromsa direkt. Vi får aktiveret udrykningssignalerne på videomotorcyklen. Og Inga sticker. Ford, han trækker den ind til siden, og vi Intressant kan få en ändå.
Chaufføren af Forden, han bliver sigtet for at overhale til fare for andre, og han bliver sigtet for at køre 114 km/t, og han kun må køre 80 km/t. Her får bilisten en dom for både den her uforsvarlige overhaling, og så at have kørt for stærkt efterfølgende. Og det er meget almindeligt i de her situationer, at man laver flere forseelser på én gang. Det er desværre den tendens, vi ser. Når man først laver en forseelse, så er der ofte, at der følger flere efter. Sagen endte med, at han fik en bøde på 5.000 kroner, en betinget frakendelse af kørekortet i 3 år og 2 klip. Sagen her er lagt sammen med andre sager, så det kan godt være, at man sidder og tænker, det var da godt nok voldsomt, bare for det, vi lige har set her. Men det er altså så forklaringen. Ja, de är tuffa i Danmark, är de verkligen. Och jag ser jättegärna fler sådana här avsnitt. Jag hoppas att ni också vill se fler utav dessa avsnitt, för att det är intressant att kunna jämföra lite mellan Sverige och Danmark, och att det är hårda straff. Jag vill veta liksom, vad gör danskan när de tar fast en rånare och sånt till exempel. Och det finns säkert i de här avsnitten. Så om ni tycker det är kul, lämna en like, skriv i kommentarerna och visa att ni tycker att det är kul. Och det är en ny video imorgon, för jag tror att det är fredag och att det är dags för en fredagsspecial, tror jag.